kaldte dig for store. Not gonna say anything, but we're mainly starting a podcast. Godmorgen alle sammen, og velkommen til den video. Jeg har gjort mig klar, og jeg har spist og alt sådan noget, fordi min kamera var gået død, så jeg skulle lige opleve det. Ja, i dag der er det onsdag. Det er torsdag. Det er fordi, jeg plejer at være i skolen om torsdagen, så jeg er lidt forvirret, men det skal vi ikke. Fordi vi er selvstudie. Så ja, jeg får besøg af Carl, som jeg arbejder sammen med, min friend. Vi er lidt forladt, altså vi er en større gruppe. Ja, vi skal bare lave noget arbejde, noget kodning og sådan noget shit. Så senere, der skal jeg til et event sammen med Maja. Så ja. Det bliver en god dag i dag. Der kommer til at ske på ting. Jeg tænker mig, at jeg hænger lidt noget som helst. Ah, nu ja. Skal man det? Så meget. Mm. Ja, men den er bare... Okay, så... Lad du kan selv... Kan vi godt... Kan det godt... Altså, vil du høre, hvad jeg lavede hele den her uge? 5.15 hver morgen, og så er jeg gået ned og trænet. Ej, hvor du forfærdelig. Ja. Så skulle du lige sige, mens jeg optog. Ej, optager du? Nej, hvor fint. Men Carl har I ikke mødt før. Han er lidt en tvunget ven, jeg har fået, fordi jeg er i gruppen med ham. Ja, men du er en tvunget ven af mig. Christine, hun så muligheden for at være og se mig noget mere, så derfor så mødte hun også i gruppe sammen, da jeg ikke var i skole. Du kommer til at få det pisse varmt. Jeg har alt for meget min task. Vi skal ud af is. Hej vennerne, hej bloggen. I dag så skal jeg også til Aarhus, så det er fucking fedt. Ja, han skal altid til Aarhus. Du skal altid til Aarhus. Af mystiske årsager. Okay, bare lige for at give en hurtig update, så er Carl smuttet nu, som I så på sidste klip. Og jeg vil bare lige sådan friske mit makeup lidt op, og jeg skal også have sådan noget andet tøj på. Og jeg skal lige have noget, spise noget mad og sådan noget, og jeg vil gerne uploade min kamera imens. Så jeg vender bare lige tilbage på et eller andet tidspunkt. Så jeg har fundet ud af, hvad jeg skal have på. Det er lidt basic, men det er sådan, ja. Yeah. Look. Så ja. Basic, men 90'er basic. Ærligt, så er min stil også bare begyndt at være lidt mere basic, fordi jeg begynder at tænke mere over at købe sådan tidsløse items, og så er det tit bare sort eller hvidt. Så sådan, ja. Jeg vil lige forfriske min makeup lidt, fordi it's not looking cute. Jeg tager lidt den her af, så jeg måske ikke kommer til at fryse udenfor. Men jeg er da glad for mit hår i dag, fordi jeg bukkede det ind af i stedet for ud af, fordi nu er jeg selv. Jeg ved ikke, jeg har kredset med mit hår i øjeblikket. Også fordi det er så crusty. Altså sådan, jeg skal seriøst klippe det. Men jeg nægter, fordi jeg vil gerne have langt hår. Og så ved jeg godt, at logikken er, at man skal klippe det, fordi ellers så knækker det. Men jeg tror også, at man ikke på det. Jeg ved godt, det er rigtigt. Men jeg føler, at logikken ikke er rigtigt, fordi alle de gange, jeg har for langt hår, er det fordi, jeg ikke er ude til frisøren. She underestimated just who she was stealing from. Yes, I didn't get my... Vi har besøgt os for bare at gå der. Ja, fuck it. Det er godt vejr. Det er godt vejr. Ja. Vi kan nu. Ej, jeg ligner det! Hej, vi er lige på toilet, før vi smutter fra eventet. Det var sådan en goodie bag her. Den er lidt forskellig. Ej, det er så et håndklæde. Og det ligner, at det er sådan en, der er god til at holde vandet koldt, når man er på træning. Og vi overvejer lidt at tage nogle Insta-billeder herude, fordi det er sådan rich people floor. Det er rich people bathroom. Ej, vi skal altså tage vores... Okay, jeg er lige kommet hjem. Maja, hun er også lige gået hjem til sig selv. Lidt over. Og ja, så køber vi noget vin. Og så laver vi bare aftensmaden op for sig og spiser sammen. Og drikker noget vin sammen. Og så jeg laver aftensmaden her, og så tager jeg over til hende med det. Så jeg lige har noget mere comfy tøj på, fordi... This is not it. Jeg har lavet min mad, så jeg smutter egentlig bare over til Maja med min mad i hånden. Åh, jeg roder lige nu, mand. Det er altid meget sådan questionable at komme gående sådan her på gaden i natbukser og så bare med spørgelæg. Lidt off, men altså... Det gør heller ikke situationen meget bedre, at jeg filmer mig selv, imens jeg kommer gående med det, vel? Nej, jeg har været mit bror. Må jeg lige se min Insta-billeder? Er faktisk ikke så meget. Jeg havde jo bestemt at ligge med, og så skulle han tage at røre på, så var jeg sådan, stop, du. Jeg gav ham jo en oplader fra Apple. Du klarer, hvor dyrt det er. Hvor fra Apple? Ah, de er jo sådan 400 kroner. Fuck, jeg dyr. Inger, hun var sådan, du skulle det mindste have lavet et hjerte eller noget klam på den, hvor jeg er sådan enig. Altså. Så skrev du en interialer everywhere. Ja. Det er så meget lyst ud på kamera, men det er altså ved at være mørkt. Der, hvor jeg sagde, at jeg skulle ud på sprogrejse i 2 måneder,
Og jeg stadig var sammen med min eks, der var der nogen, der var sådan, hvad gør I? Hvad gør du så? Jeg tager hvad gør du? Så er du sikker på, at det her? Så var sådan, det er to måneder. We'll survive. Og sådan, det er 2 måneder ud af hele ens liv, fordi man tænker over, at man er sammen for evigt. Ja. Jeg har faktisk tænkt over. Sure du... Self-reflection. Man køber på dansk med bøger. Walk up. Det gør jeg ikke. Oh. Ja, det var sådan, nej. Too much work. What do I keep doing that keeps hurting? Why do you keep repeating this behavior? Oh my god, okay, det er virkelig sygt. Men også på Pinterest, der er nogle gange bare pinnet sådan nogle noter, man dør. Det kunne vi også spørge. Bilen synes jeg er lidt akavet. Det ser meget stor ud. Det gør sådan der. Sådan der, den er lidt mere normalt. Men nu bare med lol. Har du gennem den? Admailer? Ja. Jeg har bare... ikke mailer, når jeg er tvivl. Jeg har den her, the big, big bang. The reason I'm in tvivl. Ej, det er sådan, ja, det er den, ja. Sådan. Ja, også den. Do you believe in true love? Den er hans. Okay. I'm not. Yeah. So sorry, I'm not. Jeg smutter nu. Jeg kan da godt mærke, at alkoholen lidt. Jeg kan da også godt mærke, at det bliver rart at komme på arbejde i morgen. Så det kan jeg sikkert se, at jeg er not bald. Nå, jeg synes, at den er ikke. Ja, ej, min sokker er grusom beskidt i slutter på mig. Jeg kan godt lide dem her. Jeg kan ikke. Kan du? Ja. Jeg kan lide dine. Tak. Not gonna say anything, but we're maybe starting a podcast. Den kom mig off guard. En uformel podcast. Godmorgen alle sammen. Velkommen til den video. I dag er det fredag. Det står på dag, så ja, jeg skal ikke i skole i dag. Klokken er 7:30, og jeg bestilte en billet til Fyn rigtig tidligt, fordi at jeg gerne ville have plukket min øjenbryn i Svendborg, fordi at det der er altid at plukke min øjenbryn. Så jeg skal ret tidligt derind. Oh my god. Men ja, lad os stoppe. Nej, jeg har gjort mig klar nu og sådan noget. Jeg havde ikke lidt tid til at filme det, for det var lidt et stress. Så jeg smider til stationen nu. Okay, så er det ude på toilettet, og situationen er den, at jeg har en kæmpe fejl. Okay, lyden den er sygt dårlig, det der klip, fordi jeg toget det larmer så meget. Så jeg vil lige forklare det hurtigt her. Jeg gik ind i toget, og så videre det, så da det kører, så er jeg sådan, okay, er det ikke lidt mærkeligt, at det kører 5 minutter før tid, sådan, det kan man da ikke bare, og så går det så op for mig, at jeg er i det forkerte tog, det er stadig et tog, som er mod den retning, jeg skal, og jeg er sådan lidt fuck-agtig, fordi jeg kan først stå af i Ringsted, og det er altså sådan en halv time eller sådan noget, og hvis der kommer en kontrollør, var jeg jo ret fucked, altså sådan, jeg kunne være heldig, at de ville forstå det, men jeg kunne også være uheldig. Og jeg har haft mange uheldige oplevelser før. Så ja, da jeg stod derude og filmede det der klip, der kunne jeg høre kontrolløren ude på gangen lige pludselig. Så det endte med at gemme mig på toilettet. Men ja, jeg overlevede. Jeg fik ikke nogen bøde, eller blev ikke... Altså, min billet blev engang tjekket. Så ja, men panik. Jeg mødtes med Kasper, og jeg blev plukket med en øjne. Og han var tømmermand. Hun kaldte dig en stor bolle. Jeg kom hjem til mine forældre. Min mor, hun var på arbejde, hun var først hjem i aften, nat, noget. Og min far, han er også på arbejde, han har selskab i huset. Han er kok, så han har ret mange konfirmationer. Og min lillebror, han er togmand, så jeg tror bare, jeg skal hygge med mig selv i dag primært. Men jeg skal have lavet nogle midler, fordi jeg sulten. So scary. Oh my god. Hej! Seriøst, det mest luksus ved at være hjemme, det er bare at spise min forældres mad. I love it. Jeg har været hjemme i seriøst 10 minutter, og jeg er allerede sådan, ej, jeg keder mig. Men det er sådan, når alle bare er væk lige nu. Jeg elsker at sidde sådan lige derude i sådan en solspot, men der er ikke noget læg, så sådan, I can't. Altså, det sådan stormer vildt lidt i dag. Jeg besluttede mig for at redigere lidt, og jeg ved ikke, om jeg vil redigere den her video. Det kan jeg godt finde på, men ja, egentlig skal jeg redigere noget skole. Arbejde, halløj. Og en gang skyld for første gang på mit studie, har jeg rent faktisk en fordel, fordi vi skal have noget, som jeg godt kan finde ud af. Det kan være, at jeg bare hurtigt får det overstået. Okay, jeg har ikke noget strøm. Ej, jeg er på vej hjem på mit værelse med mine ting, og så kigger jeg herover. Åh, hvad er det der her? Fuck, min mor, hun er cute. Okay, godmorgen, skulle jeg til at sige. Jeg er Der hænger vidt lidt et stankelben over min seng.
kan se det. Ja, jeg har bare ligget på sofaen hele dagen, fordi altså, jeg har været mega smadret. Fordi jeg gik sent i seng i går og stod op sådan, jeg stod faktisk ikke så tidligt op igen, men ja. Ja, jeg kan ikke sove. Det er det der, hvor man bare er sådan virkelig smadret, og så var jeg sådan, ej, jeg tager bare en lur, men det kan jeg ikke rigtigt. Klokken er 7 nu om aftenen, og Kasper han sover, så vi stod ikke. Han sover hele dagen. Det er fint nok, så tænker jeg, så kan han underholde mig i aften. Jeg har tænkt mig at gå en tur nu. Og det er virkelig ikke noget, jeg har sådan vildt meget lyst til. På grund af, at det stormer så meget. Ellers ville det være fint nok. Men det er fordi, ej, jeg lyder som sådan den mest tante type i verden. Jeg havde aldrig troet, at det her skulle være mig. Jeg prøver at gå 10.000 skridt om dagen. Og det har jeg gjort hele ugen. Mange af dagene har jeg faktisk gået sådan næsten 17.000. Ja, I'm telling you. Men det er også fordi, hvis jeg også har været på træning og sådan noget. Ja, så jeg tænker bare at pakke mig vildt godt ind og tage nogle høretelefoner på, og så bare, ja, få det bedste ud af den tur der. Sorry! Det er Kaspers vasketøj. Tro mig, du er ikke nærheden af det der. Hallo, jeg kom tilbage fra min gåtur. Det var virkelig koldt og sådan, ja, virkelig ubehageligt faktisk. Men jeg tænkte lidt tømme og vores maskine ved at få at høre noget Taylor Swift, fordi hello. Ej, vi skal nå One Direction. Det er langt til siden. Klokken er blevet 8. Jeg tænker at lave noget aftensmad. Jeg løber noget spejl. Jeg har spurgt Kasper om ham det her. Han sover stadig. Men ja, det vil han godt. Hello. Videoen den stoppede egentlig der. Det var ret tidligt på Fyn, fordi at, min bror han var tømmermand, og min forældre var på arbejde. Så jeg filmede ikke rigtig mere. Men jeg håber rigtig meget, at kunne lide videoen. Og så ses vi bare i min næste video. Hej!